Så vi vil simpelthen kort fortalt prøve at skrive Danmarks historien på DNA-niveau. Jeg har læst i nogle jyske lokalaviser, at du har været ude og tage prøver af Tollundmanden. De prøver, du tager, er det så Tollundmandens knogler, eller er det hans mavesæk, eller hvilke dele af hans krop bruger I? Og er der andre sådan prominente gamle lig og skeletter, som du kunne nævne, som du har været ude og tage prøver af? Andre lig i lasten. Der er mange, hvad hedder det, altså Tollundmanden er en af dem, det er rigtigt, jeg var over og tage prøver for Silkeborg Museum med Tollundmanden for nylig, og der, altså i virkeligheden er vi interesseret i hvilken som helst vævstype, vi kan få, så det handler lidt om, hvad kuratorerne og hvilke arkeologerne er interesseret i at give os, om jeg så må sige. Med Tollundmanden var det noget af hans hud, han har en del hud tilbage, og så tog vi også lidt knoglevæv. Altså der er celler og DNA-rester i begge dele, hvis der vel og mærke er DNA-bevaring. Det ved vi ikke endnu, men det kan der potentielt være. Og med Tollundmanden er det sådan, at på selve museet, Silkeborg Museum, der ligger jo i sådan en fin glaskiste. Men meget af det er en afstøbning. Det er kun hans hoved, der er den ægte Tollundmand. Resten af det er afstøbt. Meget fornemt lavet i øvrigt. Men det vi kunne selvfølgelig ikke stå og bore hans hoved. Det er jo et nationalklenod og på den måde. Så vi gik i stedet for ned i kældrene, hvor de har resten af hans krop liggende i nogle papkasser, rent udsagt, dernede. Og så tog vi de prøver derfra. Og det var lidt af huden, og det var lidt af nogle af hans knogler. Som vi fik adgang til. Nu har han ligget i Tollundmanden, det er en af de her moselig fra jernalderen, og de ligger i meget lav pH. De ligger meget surt miljø i de her moser, og det er en af grundene til, at de er så velbevaret. Men det er også ret skidt for DNA-bevaring. Lav pH, surt miljø for DNA til at fragmentere små bitte stykker ret hurtigt. Så derfor må jeg lige præcis med den her prøve, er ikke så fortrøstningsfuld. Men han er jo en af de mest kendte og mest prominente prøver, så derfor skal han selvfølgelig en tur gennem møllen have en prøve, så nu vi har teknologien til det. En anden en, jeg har kigget på, er Egtvedpigen, som ligger inde på Nationalmuseet. Og der har vi taget noget af hendes hår. Dels fordi der var meget af det, og til dels fordi vi ved, at hår kan være rigtig god for DNA-bevaring. Når der er DNA-bevaring i hår, så ser DNA ud til at være meget rent. Så derfor har der har været flere studier før det her, som har vist blandt andet på en 4.000 år gammel grønlænder og en aboriginer, som var 150 år gammel, håret, at det har været ekstremt velbevaret i hår dernede. Så derfor, hvis vi kan få hårprøver, så er det en bonus.